Og så er Benjamin Jakobsen stadig blandt reserverne i aften. Og her har vi den danske opstilling, og det bliver jo altså interessant at se i aften, om eksempelvis en debutant, både i landsholds- og i slutrunde sammenhæng, Nikolaj Læsø kommer ind og får nogle værdifulde minutter på det her hold. Eller hvordan Nikolaj Jakobsen egentlig har tænkt at gribe det her an. For det er jo en landstræner, der ikke er kendt for at spille vanvittigt bredt. Lige nøjagtigt, og derfor så er det også nogle meget vigtige signaler, han får fra spillerne i aften, for at se, om han skal spille den der trup en lille smule bredere. Norge, ja, de har Christian Sebos inde som gardering i målet i aften, og det har de i stedet for Esben Christensen. Og ellers, ja, så er det altså et norsk landshold her med rigtig mange vanvittigt dygtige håndboldspillere. Norge måtte både i aften og til slutrunden se bort fra Magnus Rød, højrebakken fra Flensburg Handewitt, og så også den stærke stregspiller Magnus Gullerød. Stor bredde i aftens landskamp, så er vi lidt usikre på, hvad Norge vil i aften. En ting er helt sikkert. Det vi spotter her, det er, at Jørgen Søgaard Johannesen, han er tilbage igen, og de starter i det, der ligner suverænt stærkeste opstilling. Ja, det kan ikke gøre stærkere. Og Mathias Gissel på højre bakken kan godt begynde at indstille sig på, at der bliver noget at se til, fordi det er enten Jørgen Johannesen, eller også er det Sander Sargussen. Der bliver der så spillet lidt bredt over omkring Svend og Gissel. Og altså interessant, at Mathias Gissel får chancen både som angribende og forsvarende spiller hos Danmark. Han er her, GOG-spilleren. Brænder her på Torbjørn Bergerud. Det er altså en dansk opstilling med Emil Jakobsen på venstrefløj. Og der er noget andet, vi også skal bemærke. Der sker rigtig mange interessante ting her fra start, fordi Mikkel Hansen, som i en længere periode på landsholdet har dækket ud på fløjpositionen, han er altså tilbage og dække på toeren, altså som bak. På sin plads for mange, mange år siden. Ja. Og derfor kan vi også sige, i landsholdssammenhæng, i offentlige landskampsammenhæng, har vi aldrig set den opstilling her før. Med Mathias Gissel og Mikkel Hansen på baks. Og til Bjørnsen. Og dansk kontramulighed. Og så skud den ind, og det kom den fra Mathias Gissel. Mathias Gissel, lykkelig for landet. Det er en af de store gevinster, der er ved Mathias Gissel. Det er, ser jeg afslutningen her, det er, han har en fantastisk fart på kontraspillet. Og han er driftsikker på kontraspillet. Og han er vant til det fra sin klub, GOG. Kigger vi over den norske lejr, så er det altså også lidt af en test for Jørgen Søgaard Johannesen, den tidligere GOG-spiller, nu spillende i Flensborg. Det er ham, der har bolden her. Han har døjet lidt med noget forstrækningsværk omkring lyske maveregionen, sad altså over i torsdags. Fejlscreening, og Danmark kommer i boldbesiddelse. Lasse Svand brænder på Torbjørn Bergerud, der jo kender ham rigtig godt fra Flensborg. Og jeg kan lide det, jeg ser i øjeblikket, fordi det er et dansk landshold, som virkelig kommer frem over stepperne, når kontramulighederne byder sig. Og en anden ting, jeg godt kan lide at se, det er, at Henrik Mølgaard er med op. Det kan godt være, at det ikke er ham, der dirigerer det, men han har spillet et fantastisk kontraspil for sin klub, Aalborg. Kom, Sander Sargussen. Der blev Norges topscorer i torsdags. Ikke overraskende. Han lavede 8 mål, men det var så også på 14 afslutninger. Behersket afslutning her fra Mikkel Hansen. 2-2. Mikkel Hansen, Mikkel fra Danmark. 2-2. Og Norge med en enkelt forsvarsindgangsudskiftning, Henrik Jakobsen. Skal primært være med på forsvarsdelen, og så skal Bjarte Myrhold altså spille angrebet. Næste.
snuppet Emil Nielsen. Og så kommer også Anders Sargussen lige. Det var en fremragende aflevering fra Sargussen. Håber vi får den igen. Og så har vi jo spillet i næsten 4 minutter, og nu får vi også se en del af det, der var planen fra Danmark, nemlig at man gerne vil have Morten Olsen i aktion. Det er gået så stærkt frem og tilbage, at han ikke rigtig er kommet ind. Det gør han nu som playmaker med Gissel og Hansen på de to backs. Det er altså Sander Sargussen, han lige kører rundt her, Mathias Gissel. Og Mikkel Hansen bringer balance i regnskabet 3-3. Jeg synes, der er grund til allerede nu efter 4 minutter og 57 sekunder at sige sikke en start for Mathias Gissel. Sidder Morten Olsen med tape på den yderste finger over på højre hånden. Det var den finger, som han kom galt afsted med i efteråret i forbindelse med, ja, han løftede vægte, og han tabte simpelthen sådan en vægtskive nedover. Det var virkelig, virkelig alvorligt. Og så strafkast til Norge. Det er lidt misforstået. Det gør, at Henrik Mølgaard kommer til at angribe sent, men om han var i feltet. Sander Sargussen med nærmest undskylder, da han har placeret bolden, fordi han kommer til at skyde lidt for tæt på ansigtet på Emil Nielsen. Jeg kan så sige, Emil Nielsen ryger altså også godt rundt i sine bevægelser og sine udfald. Også en stor test i landsholdssammenhængen her for Emil Nielsen. Så er altså kæmper med Kevin Møller om at være backup for Niklas Landin. Det er jo sådan, at når VM begynder, så må Danmark, selvom man har 20 spillere med dernede, så må man altså kun have 16 med til kamp, og det betyder, at man ikke vil fylde pladserne med 3 målmænd. Så der er 1 målmænd, der skal være oversidder til hver enkelt kamp. Og det bliver ikke Niklas Landin. Nej. Og der var rigtig god fart, og der er god fart i det danske angrebsspil. Det er selvfølgelig Morten Olsen, der kender Mathias Gissels bevægelser. Åh, det er en superbold. Men også en super redning. En god start fra Bergerud. Det er tredje store redning fra Torbjørn Bergerud. Ej, det er bare godt. Det er bare godt spil. Det er godt pres. Der skal takkes hårdt på Jørgen Johannesen, hvis han ikke skal spille boldene videre. Det er simpelthen så godt tempo. Altså det, Nicolai Jacobsen skældte ud over i går, det manglende tempo, det er det her nu. Var du til træningen i går? Nej, det var torsdag. Så er det også ved at notere, at Mikkel Hansen er tilbage som sikker straffekastskytte. Mikkel Hansen med sin tredje scoring i dag. Sæt for Danmark. 4-5. Ja, nu bliver han så presset, Mikkel Hansen. Harald Reinkind kommer ind på ham. Harald Reinkind, Norge 6. Ja.
ind ved veteranen Christian Bjørnsen. Og en svær start for Emil Nielsen, fordi det har været et norsk mandskab, som har spillet sig til meget, meget store og åbne chancer. Der er straffekaster der også. Så vi skal vise til Norges nummer 23, Jørgen Johansen. Ja, der kan man godt se, altså det vel har han taget nogle kilo på, Mathias Gissel, her de senere år, men han kommer altså ind nu og møder nogen, der har lidt mere at give af på det fysiske spil. Ja. Men man skal altså ikke tage fejl af ham, Gissel her. Han er ikke bange. Kræver det tæsk, så tager han det. Ja. Og han har været med i stort set alt, hvad det danske landshold har kreeret indtil nu. Christian Sebers bliver sat ind på straffe. Han er ikke i nærheden af at snuppe den her fra Mikkel Hansen. Og så, det kan være en lidt tidlig vurdering, men jeg glæder mig over, at det er en forrygende håndboldkamp. Kvalitetsmæssigt rigtig, rigtig godt. Ja, det skal vi jo have med i den her store betragtning af det her opgør, at det er altså to af de allerbedste hold, der tester mod hinanden her. Forholdsfavoritterne til mesterskabet. Kommer der en udvisning til Magnus Saustrup. Og som vi kunne se her, helt korrekt. Den var han ved at fiske, den her Emil Jakobsen. Der var Emil Nielsen på afslutningen fra Sander Sarkusen. Og igen Simon Hall gør, hvad han kan parademæssigt. 50 kamp jubilar. Anders Zachariasen sat i aktion. Man kan sige, både Zachariasen og Simon Hall, som spiller nu på den stregposition, var jo to, der virkelig fik suset med i 2019. Da Danmark blev verdensmester. Det verdensmesterskab, som vores landshold skal ned og forsvare. Her, Zachariasen. Anders Zachariasen, dagens jubilæer. Reducering for Danmark. 6-7. Danmark udnytter overtal. Norge misbrugt. Første forsøg. Bjørnsen til Reinkind. Og Sander Sarkusen, han har sådan lige det der gen i sig, lidt ligesom Mikkel Hansen. Okay, det kan godt være, du snuppede mig før, men du tager mig ikke anden gang. Nej. Sander Sarkusen og Mikkel Hansen, som jo ikke længere er klubkammerater. Sarkusen flyttede jo fra Paris til Kiel. Og han fik et hurtigt afkast, kan man sige, for han var altså med til at vinde Champions League for Kiel, for sin nye klub. Men jul og nytår.
Ja, Sander Sarkosen får at vide, at han står ind i feltet, da han forhindrer Lasse Svand i at tage bolden. Det kan man diskutere. Og den skal Mikkel Hansen jo bare gå selv på. Oplægget fra Mathias Gissel var fremragende. Det er den her scoring også fra Magnus Jøndal. Han ser ikke så meget til banen i Flensborg. Det ser skarpt nok ud her på landsholdet. Det kan godt være, der er en kamp inde på banen, men det er der altså også uden for banen, fordi Nikolaj Jakobsen og Christian Berge, de har der også gang i lidt. Rokker jeg hele tiden, siger Nikolaj. Og læren her, det er, at hvis du spiller for sløset, hvis der kommer tekniske fejl ind, så bliver straffen eksekveret med det samme. Danmark tager time-out, spillet 14 minutter, Norge fører 10-6. Og nu får vi altså se en meget, meget stor test, fordi nu kommer der altså noget helt, helt nyt. Mathias Gissel ude på højre fløj, Nikolaj Øres højre bak, Morten Olsen playmaker, og så Jakob Holm ind på den venstre bak, hvor han spillede fremragende i torsdags. Magnus Landin er også inde på venstrefløj, så der er sådan efter et lille kvarters tid, så ser det ud som om, at der er taget en beslutning om, at så skulle der ske noget nyt. Ja. Jeg ved ikke, om det har nogen betydning, men han tager sig lidt til den finger. Og det er igen et dansk landshold, som ikke når at komme på plads. Og det var en god slutchance til Morten Olsen, men kvaliteten var simpelthen ikke til stede. Oh, det er godt, Simon Hall. Altså, det er to firehjulstrækkere med et tår imellem Henrik Jakobsen og Simon Hall. Altså, jeg skulle ikke være imellem. De er brødelig stærke. Der kan jo næsten ikke være inde på en 42-tommer, ham her. Nej, det kan jeg. Ja, Danmark har brug for den scoring her, Mikkel Hansen. Og den kom. Og det er, som det var i torsdagens kamp. Det er frygteligt gydende kontraspil, nordmændene kommer med. For jeg synes, de spillede 6-6, selvom Sarkosen og Jørgen Johansen har udfordret danske forsvar flot, synes jeg stadigvæk, det er set stabilt ud. Det var skarpt, de norske fløje, Christian Bjørnsen. Ja, altså, der er problematik også, så altså, det er frie chancer, det er dygtige skytter. Men det her, Emil Nielsen, skal ind og vise, at han har den der ekstraordinære kvalitet. Han skal tage et par af de flere afslutninger. Der kom Mathias Gissel. Er han lige på kant af skridt? Ja, det er han. Men det er måske, han dækker sig op alligevel, jo. Kommer Harald Reinkind, altså. Ja, han har lavet tre mål nu. Det er deromkring, og han gjorde det samme i kampen i torsdags, og det gør han på fysik. Det er ikke, fordi han finder sig forbi, men han er simpelthen for stærk. Ja,
Mikkel Hansen, han er i fordelingshumør i aften. Han river de bolde rundt i lokalet. Og hvis jeg skal lige kritisere ham en lille smule, så ligger den bold altså ikke godt nok på Mikkel Hansen niveau. Lasse Svendt skulle helt ned at samle op, og det er anden gang. Jeg skal lige se, hvad for nogle sko du har på, om der er noget, der klemmer. Pointen er, at Danmark taber alle dueller. Og Norge kører kontra. Og der er ingen redninger. Altså, Henrik Jacobsen, han laver altså rigtig, rigtig grimme ting på Simon Hall her. Det der, han kommer ind med der. Han får lige en på kassen. Og der er det jo været godtgørende, hvis Niklas har set det, og har sørget for, at der lige kom en udvisning på den. Nu blev det i stedet Christian Bjørnsen. Med Mikkel Hansen og Mathias Gissel. Fejl her, Magnus Landin. Ja, det er ikke noget stort indhop. Det kostede på fysikken at være 16 dage i isolation i egen lejlighed med coronavirus for Magnus Landin. Smed sådan 4-5 kilo. Og så har han jo naturligvis ikke været i nærheden af at kunne træne håndbold, og i det hele taget sådan holdt sig i gang konditionelt. Der er markering for passivt spil. Spiller uden Sander Sarkussen. Er nødt til at foretage et målmandsskift. Nikolaj Jacobsen, han rører ikke bolden med Emil Nielsen. Det gør ham her til gengæld. Mathias Gissel, reduceret fra Danmark. 10-16. Ja, han har fået smilet tilbage, Bjarte Myrhold. Hun først var igennem en længerevarende tarmsygdom. Og da han kæmpede sig igennem det, ja, så kom han altså ind og blev mødt af en skulderskade. Og det har altså kostet ham mere end et år, hvor han ikke rigtig har været på toppen. Ah, to Flensborg-spillere, der lige tørner sammen. Og det er vanskelige spillere at spille mod Jørgen Johannesen. Simon Hall, han holder altså Henrik Jacobsen. Synes jeg så, han ikke kan komme frem. Der er noget at tage stilling til. Ud til bænken med observatør Bjarne Munk Jensen. Og strafkast til Danmark midt i alt det her. Og lige et par grimme taklinger.
er med i den vurdering, at der har været et par kendelser, hvor den norske kritik har været berettiget. Og så kommer der en udvisning til Anders Zachariasen. Det er jo lidt specielt, fordi når man kigger op på den der kære måltavle, eller op i toppen af sin fjernsynsskærm, så ser det jo lidt voldsomt ud, at Danmark er bagud med 6 mål. Men det er jo ikke, fordi man står med sådan en klump i maven og tænker, at Danmark spiller dårligt håndbold. Nej, ganske bestemt ikke. Men der er for stor forskel på målmandspræstationerne, og jeg skal også sige, at Emil Nielsen har haft de sværeste arbejdsbetingelser. Stor første tredjedel af den her kamp fra Mikkel Hansen. 7 mål på 9 forsøg. Dertil rigtig mange assist. Nu ser det ud som om, at han lige kan tage pandebåndet af for en kort stund. Det er i hvert fald trænet i noget over- og undertalsspil. Nej. Det er stort set eneste, der ikke måske. Det skal man jo også, når man navigerer altså Emil Nielsen. Der har været en 2-3 bolde, hvor den er så sprunget ud til nordmanden igen, efter han har bidraget med en redning. Ja. Det kan han jo ikke gøre så meget ved. Ja, pause til Mikkel Hansen i begge ender, og det betyder Jakob Holm i aktion. Den ser høj ud. Det er meget, meget sjældent, at man ser det. Det er vel tæt fra banens midte, at Sander Sargussen skyder et pænt stykke forbi. Nej, han når ikke helt op til midten. Nej, men det er lige før, jeg vil sige, at jeg kunne have gjort det bedre. Og så er vi altså langt ud. Og startkast af Jakob Holm når lige at slippe bolden ret. Ja, hvis man rynker lidt på næsen over Mikkel Hansens landskamp i torsdags, så er det bare at nikke lidt anerkendende til ham nu, fordi det her, det er altså fuld indsats. Og nu ser vi ham i et fantastisk spilhumør. Ja, og med en koncentration, som måske lige havde nogle procenter i mangelvare i torsdags. Sander Sargussen under pres. Sander Sargussen. Sikke en fart, han kommer med Mathias Gissel. Ja. Det er altså noget for de andre at få medløb på. Men når man så ruser den fart, så skal man også ruse det norske returløb i den omgang. Ja, de når jo hjem og matcher det. Ja. Han vurderede, at muligheden for en
venstrefløjte kunne springe ind her, for ellers kunne han godt selv have taget med, Mathias Gissel. Markering for passivt spil. Vi snakker 9-14. Ja, og en meget, meget dejlig afveksling på rytmen i måden, han afvikler sin straffekast på. Det er teknik på absolut højt niveau. Altså, han har skruet for samtlige 7 straffekast. Det er godt snuppet, Emil Nielsen. Og der er jo grund til at lytte der. I anden halvleg af torsdagens kamp. Lidt, hvor ender Mensa? Hvor ender Jakob Holm? Fordi der er så meget pladsskifte. Ja. Og det, de skal ned, vil jeg tro, ned at spille en duel på Peter Øverby, der står med nummer 11. Og det var lige nøjagtigt, hvad der skete. Og godt så at se Magnus Landin på måltavlen. Og en god dansk periode. Christian Berge, den norske landstræner, vælger at tage time-out for rygende håndboldkamp. Vi har været vidner til. Og det vi ser lige nu, det er altså, at Danmark lister lidt frem og tager et offensivt initiativ med noget 5-1-forsvar. Mølgaard Savstrup kender det hele fra Aalborg. Det lykkes lige nu fint, når Harald Reimkind. Harald Reimkind. Det er smukt, effektivt. Magnus Savstrup, du har det set. 16 mil. Her Magnus Jøndal, som simpelthen har valgt at indstille karrieren efter de olympiske lege til sommer. Så stopper han. Selvom der nok kunne være en 3-4-5 gode år. Ja. Altså problemet for danske forsvar er jo, at altså, de spiller jo hele tiden med mindst 2, der er virkelig, virkelig, virkelig vanskeligt at holde. Prøv at se der. Sargussen. Altså, det er umuligt ikke at bakke op. Du kan ikke holde ham. Og der er så god rytme i det. Og det her, det var O'Sullivan og Sander Sargussen. Tidligere, der var det Johansson og Sargussen, der startede. Altså, de har 3 virkelig, virkelig, virkelig dygtige duelspillere. Det tog maks 3 sekunder fra Gissel, han tabte bolden, til Emil Nielsen kunne samle den op nede i det danske mål.
synd at sige, at de er verdensmester i det, fordi de har jo ikke vundet noget på det, men de er dygtige til det kontra. Ja. Spiller har altså 2 VM-sølvmedaljer i historiebogen. Ja, den rammer dommeren, han står nede på, så der er ikke andet at gøre end at spille videre. Det var lige før, jeg troede, at hovederne de, var kommet for tæt på hinanden. Altså, det er ikke mange uger siden, at Mathias Gissel han, var usikker på, om han overhovedet skulle med til denne VM-slutrunde. Han blev udtaget, så var han selvfølgelig også, som vi andre, spændt på at se, hvad rolle kunne han så få på det her landshold. Der er meget, der tyder på, at han med raketfart er kommet ind og blevet en central figur på det her hold. Jakob Holm med reducering. Og nogen har lige 10 sekunder. Christian Bjørnsen, Harald Reinkind og Sullivan. Og den nåede de ikke. Den tæller ikke, så Norge går altså til pause her i Kolding foran med 21-17 over Danmark i en fantastisk testkamp. Så vi vender tilbage til med lidt analyse på om et Nikolaj Læsø fra Aalborg håndbold. 24 år. Og Læsø er altså inden for start af anden halvleg her sammen med Mads Mensa og Mathias Gissel. Frikast til Mads Mensa. Og det er spændende for Nikolaj Læsø, det her. Lidt store bevægelser, men har jo et fantastisk skud. Efter Torbjørn Bergerud, altså sådan stort set har stået størstedelen af ja, nu halvanden landskamp. Esben Christensen kom lidt ind til sidst i den første kamp, for det skal vi ikke glemme, men så får Christian Sebos, altså her den tidlige Aalborg-målmand, nu chancen i anden halvleg. Og Ken Robin Tønnesen, som ja, man kan jo sige, han er i gang med at spille sig i form. Han har siddet rigtig, rigtig meget på bænken i Vestpræm i dette efterår. Og så skal vi altså også i det danske mål se Kevin Møller. Der er stået godt i FC Barcelona. Sarkosen. Så vi har taget mere højde nu. Og det er selvfølgelig et af våbnene til at ikke at blive sat i duellerne. Fastholder presset nordmændene. Ja, og så er der jo det med Sander Sarkosen. Altså, han aktiverer jo så meget opmærksomhed, at han jo konstant presser modstanders forsvar. Øj, den snupper op. Kevin Møller i første omgang. Der var så skudt hårdt, den der. Ja, og var det brystkassen, eller hvad? Nej, det var armen. Har en enkelt slutrunde med landsholdet, Kevin Møller. Og Norge, som i går med 2 stregspillere i midtersektionen nu. Øverby og Henrik Jacobsen.
Markering for passivt spil. Mads Mensa. Og straffe. Det er godt spillet af Mensa. Nej, de fløjt overtrådt. Ja, for det var godt spillet af Mads Mensa. Ja, hvad kan jeg høre? Og vi kan næsten høre alt. Der bliver spurgt, hvad dømmer du? De dømmer for, han er nede i feltet. Men hvordan ender han der? Nej, ja, men det er... Ja, der er ikke så meget at sige. Det er en fejldom. Men Øverby slog sig. Og jeg var på sin gamle hjemmebane i KF Kolding, og han spillede en enkelt sæson 17-18. Peter Øverby. Og det er så Henrik Jacobsen, der kommer ind fra siden. Ja. Og rammer ham. Prøv at se her. Der kommer han altså med sit venstre knæ og med sin enorme fysik, Henrik Jacobsen. Og rammer Peter Øverby. Og hvis jeg ikke husker helt forkert, så fik Peter Øverby altså også sådan en piskesmældslignende takling i torsdags. Ja. Og han har det ikke godt, det kan du tydeligt se. Lad os håbe, at det bedrer sig de kommende minutter. Det ser faktisk ikke så behageligt ud, det her. Alt det bedste til Peter Øverby. Ken Robin Tønnesen, Sander Sargussen. Og det er Henrik Jacobsen, der får strafkast. Spiller godt Norge. Svært for det danske hold at få lavet noget spilstop. Og det her, det er en duel, som Zachariasen var klar til at tabe fra starten. Ingen danske scoringer. I de første 5 minutter af anden halvleg. Der kom plads, og der kommer også en redning fra Sæbeås, der er god på de her nærskudsafslutninger. Og norsk kontra skal Danmark passe en smule på. Får en overtalsperiode her til at komme tilbage. Og udvisningen til Ken Robin Tønnesen sætter så gang i Mikkel Hansen igen til det danske overtal. Og det bliver med Magnus Saustrup og Anders Zachariasen på stregen. Den har de læst, Norge. Ja. At Mathias Gissel med det samme skal komme ind med sin fart, fordi der er fuld opbakning derovre. Og man kan sige, at de tekniske fejl, altså Danmark har lavet 6 mere end Norge, de er groft sagt alle blevet omsat til kontraskoringer. Ja, det er det, der er det hæslige ved nordmændene. De er så effektive og så parate. Det er godt, Kevin Møller.
Johan Hansen spiller højrefløjen nu. Han gjorde det fra start af anden halvleg. Der var Sæbos igen med en redning på de her nærskud. Ja, på sin gamle holdkammerat, Magnus Saustrup. Det er jo fra Aalborg til Leipzig, Christian Sæbos. Nu får han et duel med Mikkel Hansen, der nu er op på 10 scoringer i den her kamp. Og Danmarks første mål efter pausen. For 10. gang i dag, Mikkel Hansen, der er sat for Danmark, 18-24. Trådt for Zachariasen. Og der er et rigtig godt eksempel på det her, hvor meget Sander Sargussen han flytter. Ja, det er lige straffekastet, hvis vi får det igen. Altså det, der er kunsten i duelspil, det er jo, at han står jo i feltet. Det er svært at argumentere imod. Men det er med Sandro Sargussen, det er jo, at altså, en ting er, at han går ind og vinder duellerne, der bliver virkelig taget ved ham. Det er jo ikke det, han afgør dem jo ikke selv, men hans viderespil, hans teknik på viderespillet, er så dygtigt, er så godt, at det er lige til at samle op for holdkammeraterne. Åh! Han vrider rundt, Mensa. Jamen, han faldt lige ud i ham, O'Sullivan. Der var intet ondt i det, men det er det, der man står, og så kommer der en lige pludselig og knækker rundt på ens ben. Ikke, man får helt dårligt ved at se det. Og så lige holdt lidt igen de første par gange, der har været mulighed for ham. Her kom første landskampsmål fra Nikolaj Læsø. Han har tænkt hele vejen, hvornår skal den hammer afsted første gang. Og der gik så 9 minutter. Dejlig start for ham. Det er sådan en fræk lille stusbold der fra Ken Robin Tønnesen. Altså, han skal jo have Tønnesen. Det kan godt være, han ikke har spillet så meget på klubholdet, men han har altså set skarp nok ud her i den spiltid, han har fået i de landskampe her. Så er Norge ude i den store bredde, og igen Henrik Mølgaard på bænken. En gentagelse af kampen fra i torsdags. Ja, nu spiller Norge med Thomas Solstad fra Elverum ind i midterforsvaret. Det er ham, der er her, og som kommer ind og er meget, meget tæt på at trække en udvisning på Mathias Gissel. Og det er selvfølgelig, eller kunne være en af grundene til, at Solstad kommer ind nu, at Peter Øverby jo ikke skal spille mere i dag, efter det smæld, han fik. Åh, hvor er det godt trukket ned, det der, Mads Mensa. Mads Mensa er der, siger jeg, for den
Altså, Zachariasen er lidt op i... det er lidt overgivet i øjeblikket, fordi han lader sig provokere lidt af Henrik Jacobsen og laver så lidt en for hård takling. Ja, han river ham jo i gulvet. Det var så det trukne skud, tror jeg roligt, man kan sige, fra Mads Mensa. Og så skal der øves undertalsforsvar igen. Det er selvfølgelig også være opgaven for Danmark nu, ligesom Danmark eksperimenterer forsvarsmæssigt. Det gør nordmændene også. Det forsvar her, det skal Danmark kunne lave mål på. Frikast til Læsø. Mathias Gissel. Og Emil Jacobsen. Og hvis det her fortsætter, så er det et spørgsmål om, hvilke af de to forsvarer, nu skal Danmark lige tilbage, der får bedst fast eller fat de sidste 18-19 minutter. Fordi Danmark er bestemt ikke væk i den her kamp. Bjarte Myhrhold lige inde med rutinen og se, om han kan provokere. Og det kunne han. Læsø lidt. Og så skriger de og griner op på den norske bænk, fordi de kunne så godt se, der var gang i en kamp. Selv Nikolaj Jacobsen trak på spilebåndet her. Det er Myhrhold i en nøddeskal. Altså, han kan provokere med et smil på læben. Ja. Og Nikolaj Næsø sprang lige i fælden. Det er forskellen på at have spillet 243 landskampe og to. Stadig ud til at have voldsomme problemer med Peter Øverby med at bare rotere, altså bevæge sig. Johan Hansen. Altså, det er jo en aften, det her, hvor alt er i spil hos Danmark. Ja, det skal jeg mene. Da lige pludselig blev kaldt på Lasse Andersson. Det er selvfølgelig fordi, at Nikolaj Jensen fik udvisning. Han skulle have en bak mere ind. Og det bliver for stort et område, der bliver lukket op her. Så Bjarte Myhrhold har ro og fred. Lasse Andersson, nu med spiltid, hvor han har det lidt bedre, altså over på venstre bakpositionen. Og Johan Hansen her med en sikker afslutning. På anden gang er det Johan Hansen, 23. Ja, du kan ikke engang nå at komme ind på de tre sekunder der, før midtersektionen, den er væk.
Big Hall spiller rigtig, rigtig god håndbold. Og der... Norge har altså en rigtig giftig åbningskamp på torsdag i Kairo, hvor de spiller mod Frankrig. Der bliver fløjtet for straffekast, og der kommer også en udvisning til Kent Robin Tønnesen. Et fransk landshold, som vi ikke rigtig ved, hvordan de står. Vi kan bare se, at de tabte på udebane i en EM-kvalifikationskamp i sidste uge til Serbien, og her til aften har spillet uafgjort 26-26. Det ligner ikke Frankrig. Vi må se, hvad forfatning de er, når vi kommer til Kairo. Danmark åbner på fredag mod Bahrain. Søndag hedder den så Congo. Og den efterfølgende tirsdag Argentina, altså de tre modstandere, som Danmark skal spille imod i det indledende gruppespil. Så gik den ikke mere for Mikkel Hansen. Efter 8 scoringer i træk på straffekast, så brændte han altså nummer 9. Mikkel Hansen, som altså op på 10 mål i den her kamp. Og det kunne jo godt være blevet så meget mere, hvis han ikke havde siddet ud på bænken her efter pausen. Hansen har jo 2 gange i sin landsholdskarriere været op og lave 14 mål i en kamp. Blandt andet mod Norge under VM i 2019. Og så en kamp mod Rusland, det er helt tilbage i 2011. Det, der var lidt vildt med den kamp der mod Rusland i 11, det var, at der lavede han 14 mål uden at skyde straffekast. Og scoringsrekorden, den har Nikolaj Jakobsen stadig med de 15 mål. Og jeg begynder faktisk at tvivle lidt på, om den nogensinde bliver slået. Fordi det er utrolig sjældent, at vi internationalt håndbold i dag ser nogen lave 16 mål. Det skal være et eller andet helt, helt ekstraordinært. Og det er i hvert fald ikke kommet igennem. Hvor mange år har han haft den? Ja, der skal vi tilbage til 98. Ja. Simon Hall reducerer. Ja, så kan man sige, at hvis man møder et virkelig, virkelig dårligt hold, jamen så kommer det jo godt sætte all in på at slå, men sådan spiller man jo ikke. Og så sker der jo oftest det, at hvis man møder et rigtig dårligt hold, ja, så skifter man og roterer hele tiden, og så bliver det svært for en enkelt at nå op og lave så mange mål. Vi må se, om det bliver i vores tid. Ja. Danmark hænger på. -7. Det har været lige der omkring nu i en lang periode. Sullivan. Og en sjældent teknisk fejl fra Norge. Ja, det hører også med til Norges præstation. Altså, de har spillet meget, meget effektivt. Der er stort set ikke fejl i deres spil. Og det har virkelig, virkelig kraft og idérigdom. Kommer vi på et lidt bredt punkt, Mads Mensa? Vi også sige, at altså, Danmark er jo stort set med vekslende formationer blevet presset non-stop af en bagkæde. O'Sullivan, Sander Sargussen, Harald Reinkind, jeg så lidt kendt Robin Tønnesen. Jørgen Søgaard blev lige testet en del i første halvleg. 20 minutter. Ja. Men det er jo altså en giftig opstilling for Norge. Ja, det er, ja, det er kvalitet. Og Sargussen altså har skabt så ufattelig meget. Lasse Andersson ind, og Mikkel Hansen taget ud.
og i et 5-1 forsvar. Går helt fejl af Simon Hall. Det var godt. Kevin Møller tror det til. Men der er også mange alternative ting lige nu, ikke? Altså, når Danmark løber en kontrafase her, så er det med Anders Zachariasen, der løber op på højre bak. Ja. Altså en stregspiller, der løber op på højre bak. Udvisning til Solstad. Der er fandt trøje på ham. Ja, sådan er der så mange ting, der lige kan forandre det, fordi hvor Lasse Andersen lige var tiltænkt noget spiltid, så kommer der altså en overtalssituation til Danmark. Og den vil Nicolaj Jacobsen altså partout spille med den faste opstilling, som lige nu ligner Mathias Gissel og Mikkel Hansen. Ja. Og to stregspillere. Ja, der er sådan en svævetid på Johan Hansen her. Ja, det er, hvornår kommer han ned? Jeg tager ikke fejl. 3-3. Smadret ind, Johan Hansen. Ja, virkelig, og de første par stykker, han sprang ind på, der var altså ikke ret meget luft. Harald Reinkind, Sander Sarkussen. Ja, han spiller det bare så skarpt, Sarkussen. Ja, igen og igen og igen, og jeg tænker også, Christian Berger, er det ikke snart fyraften for ham, Sarkussen? Jamen, Sarkussen, han er ligesom Messi, han vil spille hele tiden. Ja. Og det er lige nøjagtigt den aflevering, der gør, at altså, det er umuligt at holde Harald Reinkind. Så er det den aflevering fra Mikkel Hansen. Nicolaj Jacobsen, der gør sig klar til sin fjerde slutrunde som dansk landstræner. Og han har prøvet lidt af hvert. Tabte en semifinale til Sverige efter forlænget spilletid og tabte en bronzekamp i sin første slutrunde. Så er han blevet verdensmester. Og så har han også prøvet at rejse hjem med sit hold stort set inden det hele rigtigt var kommet i gang. EM sidste år i Sverige, hvor Danmark går ud af det indledende gruppespil. Lasse Andersson. Og minus 5. Lasse Andersson, reduceret for Danmark. Det ville være godtgørende, hvis Danmark kunne få en enkelt succesoplevelse med det 5-1-forsvar med Simon Hall i bund. Og Lasse Andersson fremme. Det bliver kæmpet godt. Det var på lort, siger dommeren, og så er det bare løb. Og Johan Hansen, der er altså noget sengestis på det her hold. Danmark vil ikke tabe stort til Norge. Det er ikke engang sikkert, at de har lyst til at tabe. Altså, der bliver virkelig prøvet nogle ting af. Nu hørte vi lige Jakob Bakke, ikke Jakob Bakke, Jakob Holm, der skal over på højre bak. Højre bak, der skal over på Jakob Holm. Og så må de gerne løbe den kontra. Det er jo her, Lars Andersson, han kan være livsfarlig. Og minus 3. Johan. Det er ikke Johan Hansen, det er Emil Jakobsen derovre på venstrefløjen.
Og som vi talte om for 10 minutter siden, med det norske forsvar, der skulle spille efter al sandsynlighed den sidste del af kampen, der var der en mulighed for, at Danmark kunne spille meget, meget, meget effektivt angrebsspil, altså score på rigtig mange angreb. Spørgsmålet var, om defensiven kunne håndtere ham her. Afbrænder er O'Sullivan. Og Danmark bliver altså tilbudt muligheden for at komme tilbage i den her kamp. Fia, godt arbejde. Det er ros til alle de forskellige opstillinger, der trods alt bliver spillet med. Men også fordi Norge er i et eksperimentelt forsvar, tror jeg godt, jeg kan sige. Slapkast til Jakob Holm. Han gør rundt på dem. Og holder bolden i gang igen. Og så var der altid mere en diskussion om, var de norske spillere i feltet, eller hvordan så det ud? Skubbet fra Solstad er der ingen tvivl om. Og ny slapkast skytte. Emil Jakobsen. Det kan Emil Jakobsen blive minus to. Den snuppede Sebos. Han har selvfølgelig også udviklet sig voldsomt, Sebos, men hans spidskompetence, da han med det samme kom til dansk håndbold i Aalborg, det var jo, at han var virkelig, virkelig stærk på de her nærskud. Det knep en lille smule mere, når de kom fra distancen. Han er blevet bedre til det hele. Ja. Og er en kommende stjerne på mål. Christian Sebos, ingen tvivl om det. Så kommer Emil Jakobsen og smadrer den op i det lange hjørne. Ja, fik tæt avance for det brændte straffekast og for et hæstigt stykke forsvarsarbejde lige før. En dag kunne det egentlig være sjovt at måle, hvem der kan hænge længst i luften af Emil Jakobsen og Johan Hansen. Det bliver tæt op i højderne. Det er jo to svævefly. Lasse Andersen. Tilbage på minus to. Som har fået rigtig meget spilletid i Füchse Berlin, Lasse Andersen. Brillerer han ikke, Lasse Andersen, men han gør det rigtig, rigtig fint i 5-1-forsvaret. Lige bortset fra til at starte med, hvor Simon Hall gik lidt galt af det hele. Så er der nu lukket af, og afslutningerne kommer fra nogle andre steder, hvor det har været svære for nordmændene at være effektive. Christian O'Sullivan. Men der er så en ting, der er uforståeligt for mig, at Anders Zachariasen, han ikke bare går ud og tager den. Et straffekast, men så du den her sidst fra. Altså, vi startede med at sige, at der var så mange dygtige spillere her, og det har vi altså fået bekræftet den sidste lille times tid. Og så er det gode ved Emil Jakobsen, det er, at det kan godt være, at han brænder straffekast en gang imellem. Det sker også en sjældent gang for klubholdet GOG, men han skyder bare videre. Ja, der er ikke... Der skal mere til at slå Jakobsen ud. Go, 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 go!
Ja, igen godt løst på overgangsspillet. Det er godt forsvar. Ja, fordi her løber Ous Holland jo ind med skulderen først. 3 minutter igen, og ikke så længe til, at de to hold her, de følges ad til Cairo. I øvrigt i selskab med det svenske landshold, de har chartret en maskine sammen, så de sådan begrænser kontakten til omverdenen. De flyver på tirsdag. Simon Hall. For reduceret i det, der har udviklet sig til at være en målfest. Jeg skulle lige til at spørge dig, har du noget statistik, Thomas? Det er altså 68 scoringer. Det er helt usædvanligt. Jeg mindste det i hvert fald ikke. Altså, han startede i højt tempo, Sander Sargussen. Og han har ikke givet den endnu. Det er en imponerende håndboldspiller. Altså, både Sander Sargussen og Mikkel Hansen på 10 mål. Og en norsk landshold, som jo altså igennem de seneste 5 år er gået fra at være en drillepind til en virkelig, virkelig stor udfordring for stort set alle landshold nu. De har altså etableret sig i verdenstoppen under Christian Berge, og selvfølgelig også, fordi de har opfostret en af verdens bedste håndboldspillere i Sander Sargussen. Det er bare gået stille og roligt rundt nu. Det slutter med et smil og med en norsk sejr på 36-34 over Danmark i den sidste VM-test, der altså udviklede sig til en kamp, som langt hen ad vejen bød på ekstrem høj kvalitet. Og det var der stort set også det meste af opgøret på angrebssiden. Så kan man sige, at der måske manglede nogle forsvarsmæssige kvaliteter.